Vil du gerne skære ned på fedtet i din madlavning? Der er heldigvis mange muligheder. I denne film får du 4 gode tips til at bruge mindre fedt, når du laver mad. Når du bruger en slip letpande, kan du stege i mindre fedt og alligevel undgå, at maden hænger fast. Brug rapsolie, olivenolie eller flydende margarine til stegning. Når du steger med mindre fedt, kan du undgå, at kødet brænder på ved at stege ved lavere temperaturer. Når du steger mært kød, er det vigtigt ikke at stege det for længe, da det let bliver tørt. Når du steger, skal du tage kødet af panden, lige når det er færdigstegt, for at undgå, at det suger mere fedt. Har du brug for at holde kødet varmt, indtil resten af maden er færdig, kan du sætte det i ovnen. Hvis du vil bruge panden til grøntsager eller sovs, så start med at smide stegefedtet ud. Nu kan du stege grøntsagerne på panden uden at tilsætte ekstra fedtstof. Eller du kan lave sovs på panden, når stegefedtet er smidt ud. Lav din mad på forskellige måder. Du kan for eksempel tilberede i ovn, mikrobølgeovn eller koge din mad, så sparer du på fedtet. Vi håber, du er blevet inspireret til, hvordan du kan tilberede mad med mindre fedt. Du kan finde opskrifter i velværekøkkenet på Diabetesforeningens hjemmeside www.diabetes.dk.